Hej, det er Simon herude fra Kite Danmark. Jeg har en masse års erfaring inden for snowboard og har boet op i Norge i 4 år, hvor jeg har været med til at styre en af Europas største skivelejninger. Som begynder, så vil du synes, det vil være sjovest måske at handle blødere støvle. Jo blødere den er, jo nemmere kommer det til at være for dig at trykke ned. Så derfor vil du ofte gå med de blødere støvler til at starte med. Så vigtigt er også, at den bare sidder rigtig godt på din fod. Når du skal finde ud af, hvilken størrelse du skal have, så er det vigtigt, at du finder den rigtige. Fordi snowboardstøvlen skal sidde tæt på lige præcis din fod. Hvis den sidder for løs, har du ikke kontrol på selve snowboardet. Lukkesystemet kan være forskelligt. Vi har det, der hedder et boresystem. Det er en cirkel, som du har fat i her, hvor når du trykker ind, så strammer selve hele støvlen. Rigtig nemt at håndtere, hurtigt i at komme i. Og hiver man bare ud, så åbner støvlen så også. Vi har såvel også snowboardstøvler med det traditionelle snørebåndssystem, hvor du lige præcis selv synes, hvor den skal stramme henne på foden. Kanonsystem for dem, der også er rigtig glade for det traditionelle system. Hvis det er, at man gerne vil have for begge verdener, så har vi faktisk også snowboardstøvler, hvor du både har boa, det vil sige der, hvor du snorer, ned i bunden og har snøre ud over resten. Så der kan du vælge, hvordan den skal sidde for dig. Blød støvle kan være en fordel for dig, som ikke vejer så meget, samtidig også for dig, som gerne vil ud og køre i parken og være lidt fri med fødderne, uden at have for meget tryk på. De bløde støvler er ikke så hårdt tryk ned, så de vil være rigtig fine også, hvis man er en begynder. Hvis du gerne vil ud og have mere fart på, du vil gerne trykke mere derude og køre hurtigt, så vil du gerne have en lidt stivere støvle, for jo stivere den er, jo mere stabil er du, og samtidig jo hårdere kan du også trykke snowboardet ned i sneen og få mere fart på. Hvis du er en person, som vejer lidt mere, vil du oftest også gerne gå efter en lidt stivere støvle, fordi du har et hårdere tryk. Jo stivere støvlen er, jo hurtigere kan du også køre med den. Når du står og skal prøve på støvler, er det meget vigtigt, at du kan mærke spidsen derude, som om at snowboardstøvlen er for lille. Når du får foden ned, og du kan mærke spidsen, så lukker du hele støvlen, så den sidder tæt på, og så bøjer du så fremad i benene. Når du bøjer fremad med benene, vil du så mærke, at du rører tilbage i støvlen, og derved ikke ramme spidsen derude. Det er meget vigtigt, at din hæl for eksempel ikke løfter sig, fordi at det vil også give dig problemer derude, når du kører. Så jo tættere støvlen kan sidde, jo bedre boardfølelse kommer du til at få.